Så har vi fået pakket det hele. Nu skal vi bare lige have tjekket ud. Og så skal vi ned til busstationen, hvor vi skal mod Forstue Iguaçu, eller hvad det nu hedder. Og det er nogle mega fede vandfald, som ligger på grænsen mellem Argentina og Brasilien. Så vi får tjekket ud af lejligheden og venter nu på en Uber, så vi kan komme ned mod busstationen. Så er vi kommet frem til busstationen. Der er 6,5 timer til bussen den kører. Så vi har lige fået tjekket vores bagage ind, og så kan vi se lidt af byen her. Nu er vi med hen til et shoppingcenter. Og det er ikke fordi vi mangler noget. Der er bare så dejligt aircondition her. Ja. Og det kunne godt nok være lækkert lige at smide sig her. Men det tror vi ikke helt vi må. Nej. Så vi kommer bare til at gå lidt rundt, og så skal vi have noget frokost på et tidspunkt. Natur, så begyndte det bare at øsregn. Blæse rigtig meget. Og blæse rigtig meget. Så vi ved ikke helt i Vestjylland. Vi ved ikke helt, hvad vi gør nu. Så har vi fået lidt nyt tøj på, og så er vi klar til at skulle hen og møde bussen. Så har vi fået tjekket ind på vores hotelværelse her i Forstue Iguaçu. Og der kommer en house-tour her. Det her, det er simpelthen det hotelværelse, vi skal sove i. Der er badeværelse her. Lidt specielt, fordi det er lidt lille, så håndvasken den står her, uden for badeværelset. Men altså, så kan man jo børste tænder, mens den anden skider. Og ellers så er det lækkert med 2 enkelte senge, så vi sparker ikke til hinanden i aften. Aircondition, det er altid nice. Lille tv og et lille køleskab derovre. Og det er så det hotel, vi skal bo på. Godt nok kun i en overnatning. Og nu står vi og venter på en Uber. For at komme ned til vandfaldene. Og det glæder vi os rigtig meget til. Jeps. Nu er vi kommet herud. Det regner godt nok lidt i dag, så vi er kommet i regnjakkerne. Vi har bestilt nogle billetter, og så skal vi lige se, hvor vi skal tjekke ind hen. Og så er det ellers frem mod vandfaldene. Nu er vi gået ud af bussen og på vej hen til vandfaldene, og vi kan høre dem her i baggrunden. Man kan sådan lige skimpe dem ind imellem træerne. Ja, det bliver vildt det her.
her engang. Det var ligesom forlystelserne i Djurs Sommerland. Ja, den var en lille smule større. Det er en lille smule. Så blev vi færdige ude ved vandfaldene. Vi sidder nu lige og venter på en bus tilbage. Så skal vi ellers ud og gå i sådan en fuglepark. Og det ved jeg ikke, hvad det indebærer, men det er jeg spændt på. Så vi ses derhen. Vi er godt i gang herinde i fugleparken. Vi kommer godt nok tæt på nogle af fuglene. Ja, det gør og det er en sjov og anderledes oplevelse. Vi vidste ikke helt, hvad det var, vi kom ind til. Men det er virkelig interessant. meget. Så har vi simpelthen lige købt sådan noget kokosnøddevand. Det vil vi lige smage på. Mm. Skål. Skål. Jeg synes, det smager meget godt. Ja. 8 ud af 10 herfra. Det smager jo kokos blandet med vand. Hvad giver du den? Jeg tror kun, jeg giver den 7 ud af 10. Okay. Men den er stadig, den er god. Den er umærket. Mm. Så til 16 rejse, det er ikke skidt. Det er det, man kalder et frugttræ. The Park des Aves team thanks you for your support of our work. Og så er det bare hele teamet, der er her. Der er godt nok mange. Helt vildt mange. Så kom vi ud af parken. Så skal vi bare lige have en Uber tilbage til hotellet. Så skal vi lige slappe lidt af, inden vi skal på den argentinske side i morgen. Nu har vi fået pakket de sidste ting, og vi skal til at tjekke ud af vores hotelværelse. Og så skal vi mod den argentinske grænse. Nu skal vi til over grænsen til Argentina. Vi er ikke lige helt sikre på, om vi gør det på fod eller via bus, men det må vi lige tage herfra. Vi er i hvert fald kommet hen til grænsekontrollen her. Ja. Vi kom gennem grænsekontrollen. Det var meget smertefrit. Det tog ikke mere end små 5 minutter. Og nu er vi på vej til den argentinske side. Vi vælger at gå derhen, fordi der er kun små 4 kilometer. Det er meget hyggeligt. Det er meget hyggeligt. Men det ligner ikke ligefrem, der er nogle stier, vi kan gå, så det bliver sådan en lille smule spændende. Men det tænker jeg nok, det skal gå.
Vi er også lidt usikre på, om vi har data, når vi så kommer over på den argentinske side. Og det gør jo situationen lidt mere spændende. Men nu må vi jo se. Ja, man kan sige, at hvis I ser den video her, så er det fordi, vi vil komme godt nok tilbage. Ja. Nu er vi kommet ind på den argentinske side af vandfaldene, og vi skal til at gå en lille tur for at komme ud og se vandfaldene. Hvor lang var det, den var? Jeg tror, den var 2-3 kilometer. 2-3 kilometer. Og det glæder vi os bare til. Jeps. Det var nok lidt vildere end guden under den her. Så vi gad ikke lige vente på toget, så vi går bare afsted. Køen den var meget, meget lang. Ja, Og det gad vi simpelthen ikke vente på. det kan vi simpelthen ikke vente på. Og vi tror, vi har tiden til at gå. Ja. Så det gør vi. Lige præcis. Der er kun 7 km, tror vi. Det er simpelthen første gang, vi lige har mødt nogle danskere. Ja. Vi kommer gående herude på ruten, og så ser jeg bare ind i en Danmarks trøje. Og så kan jeg jo ikke lade være med at spørge, er I fra Danmark? Og så er de helt overrasket, ja. Og så, jamen, så stod vi jo der og snakkede lidt med dem. Som de har simpelthen været i Buenos Aires, altså hovedstaden her i Argentina. Og så er de kommet herop, så de har sådan ligesom taget, hvad skal vi sige, den anden rute, end vi har. Og de skulle så videre til Brasilien faktisk. Og så dog hjem lige inden karneval. Så det var lidt dårligt planlagt for dem. Men de var virkelig hyggelige at snakke med. Ja. Vi fik lige udvekslet sådan om, hvad der var godt af ruter og sådan noget her i området. Men man kunne godt høre, at de var fra Nordjylland. Ja, der var meget tyk accent på. Ja. Så Heidi det var... og Dorte, hvis I ser med derhjemme, det var på grund af jer, at jeg kunne høre, at det var Nordjylland. Så har vi været ude ved vandfaldene endnu en gang. Ude hvor man sådan kunne stå op fra og se ned på dem. Det var ret vildt. Man blev virkelig, virkelig våd. Men, ja, det var godt nok fedt. flot. Virkelig, Der var virkelig mange mennesker derude, men det var godt nok det hele værd. Helt værd. Og nu er planen, at vi går tilbage af, og så må vi se, om vi lige tager en anden tur også, for at se vandfaldet fra en anden side. Lige præcis. Vi er i gang med en ny trail. Den går sådan lidt ind igennem skovområdet, fordi der er nogle små vandfald herinde. Ja, der er meget power på. Ja. Der ryger meget vand igennem her. Små, det er de nok heller ikke helt. Nej, det var lidt større, end jeg troede.
igennem grænsekontrollen på den argentinske side, og nu på vej mod Brasilien igen. Så trådte vi ellers over i Brasilien. Der er sådan nogle fine farver her på, der lige skiller der. Nu kom vi tilbage over grænsen helt ind i Brasilien og fik lige stemplet os ind i Brasilien igen. Så nu er det bare en Uber tilbage til hotellet, hente vores ting og så afsted mod en natbus. Vi kom tilbage til hotellet og fik lige slappet lidt af der, og nu taget en Uber ind til busstationen og lige fået købt lidt aftensmad, inden vi skal til at videre. Og nu går turen videre mod Curitiba. Ciao, ciao.